Ah, der Kondilbrot. Lieber Kondilbrot. Det var helt vildt. Det har nyt værre, end det var. Hvad med salve forresten? Sådan her, hvor du det lige? Nå ja, den er inde i kufferen. Jan, far? Så du lige komme med salven og pudret, der ligger i kufferen? Jeg holder altså på den. Så du ikke tisser op af maven, du? Han siger, at I så dig nogensinde en vittighed. Var den ikke god, den der ligger med den, der lavede hul i den der lille papgrus? Jo. Hvorfor har jeg råbt sammen op? Nej. Så, Oscar. Kom nu. Han lige tror. Det ligger i tasken. Åh, jeg er en vældig kæl. Kåber den. Jeg er bare en vældig kæl. Ja, en lille linselus, du. Og den nu skal jeg lege med sin far, så har han bare kigget hen på kameraet. Ja, jeg elsker. Så får han ikke fået fodet hen på underblikken. Nej, ja. Den lukker vi. Ja. Moster, du holder fast. Så jeg ikke ruller ned. Ja, madmor står der. Det ved du godt. Hvad er nu det for noget skrig? Du skal være glad, du har numsen fri. Så længe det varer. Så, ud og her. Trykker bare ned. Nej, nej, nej. Tryk ned på pilen. Ja, ikke stille. Nej. Jamen, det er for din lille mose skyld, du. Ja, så får lille mand også lidt puder. Så. Det er glæder vi os til. Så regner vi med, at det bliver tørt. Ej, nu er det lidt komforteret. Ja, også. Ja, det er ikke til. Ja, hun er det voldsomt med den gamle regel. Ja, hun er. Men du gør det sgu heller ikke nemt. Du er en lille rup. Skal vi tjekke den lige? Ja. Åh oh, nej, det var nok for stramt. Det må du kigge på. Ja. Ja, maden står. Maden er virkelig sat over. Ej, hvor bliver de fine. Ja, det var dejligt. Det skal du altså ikke. Mor, han skal jo have den der af, jo. Hvorfor skal han den af? Fordi han skal have natdrik på. Skal han tage sådan en på? Nej. Nå. Hvordan? Skal jeg nu have den natter igen, Oscar? Det gik os jo ikke så godt sidst. Har den flotte farver, den her? Ja, ja. Det er hende der, den fjollede der, der skal have den over. Hvad er det? Jeg skal nok skynde mig. Skal vi lære noget? Han kigger alligevel lidt der, hvad det er for noget. Der er også nogle flotte farver. Ja, ja. Og der er musik. Den siger sgu noget, Oscar. Ja, det tror jeg måske. Så. Lad os synge. Ja, den så. Det er nok ved at være på falderæbe, det her. Ja. En stor dreng. Du skal klappe, hvis du er i godt humør. Du er min ven. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig.
Klappe, klappe kage. I morgen skal vi bage en dejlig søsterkage. Til mig engang, hvordan knappes denne her, Signe? Vi knapper. En far og en til mor, en til søster, en til bror, og en til lille bitte kattemor. Er det video nu, Signe? Mhm. Du vil ikke filme mine smukke lov? Nej. Du kan blive svært, som en dame. Altså, ved du hvad, din mor, hun er streng. De fik altid lov til at sove undertøj hos os. De sparede ikke på tøjet. De kunne ikke der splitte nøgen. Det indrømmer jeg. Det er jo nærmest det shorts, det her. Man skal også sakker på, jo. Så er mor nu er grydeklar. Det er også for gødt. Det kan være næsten sur mund. Ja, så kommer den igen. Nå, der var ikke. Nej, men så er du færdig nu, ikke? Er du ikke? Jo, jo, det er vi. Skal vi over til mor? Kan du kun hente at redde situationen nu? Ja, hvor gjorde jeg nu de sutte?